I området, som de kan se her bag mig, vest for Varde, genopstår Danmarks 6. største sø i løbet af et par år. Filsø fylder i øjeblikket 65 hektar, men folkene bag planerne om at genskabe den oprindelige sø vil have vandet til at brede sig ud over 900 hektar. Det svarer til 100 gange så stort som Tivoli i København. Og det vil altså gøre søen til Danmarks 6. største. For 150 år siden der var Filsøen af landets største søer, men landmænd har gennem generationer tørlagt søen for at få mere jord. Nu glæder naturelskerne sig til at få søen tilbage. For landmændene derimod, der er det god landbrugsjord, der nu går tabt. Her hvor vi står her, der gik et sø til i gamle dage. To generationer af landmænd på vej ud i marken. Da far var dreng, var der stadig sø her. Der var jo grushøns og den slags ting. I løbet af 40'erne blev området afvandet. Tilbage lå en landbrugsjord, som de fleste landmænd kun kan drømme om. Og der er ingen sten i, og det er rigtig godt kartoffeljord. Jorden ejes og drives af et aktieselskab. Nu har ejerne efter årtiers forhandlinger sagt ja til at opgive marker og svinefarm. Det er lidt vemodigt. En gammel landmand, der gør sådan lidt ondt igen, siger der. Det skal være landbrug længere, jo, selvfølgelig. Jorden købes af en naturfond. Den vil genetablere søen til stor begejstring for områdets fugleelskere. Altså min første reaktion, det var glæde. Spontan glæde. Han står og ser ud over den lille del af Filsø, der findes i dag. Hvis man har taget bid for bid gennem tiden, og i dag så har man den lille søllerest tilbage her. Så på et eller andet plan, så synes jeg egentlig, at det er fair nok, at naturen får noget tilbage igen. I løbet af 2012 bliver der slukket for de pumpestationer, der i dag leder vandet væk. Søen bliver godt en meter dyb og på i alt 9 kvadratkilometer. Søen, den er kommet til at gå herop til. Far og søn kommer til at savne markerne. Det forlanger samfundet jo. Ja, det skal laves om sådan, og det skal være natur det hele sådan. Møg er det jo. Mens andre glæder sig til søen. Så vil man altså få fugle som stor kårsneppe, almindelig ryle, brushane måske. Det kaldes udvikling. Sådan er det. Det kan vi nok gøre noget ved. Nu bliver det, som da far var dreng. Og det er Ove Jensens Naturfond, der har købt Filsø. Prisen, den er hemmelig.